Ja. Hej. Hvad var det? Hvad var det? Ja? Jeg ved, at Heidi fejler fuldstændig ud. Kan du overtale Heidi? Nej, vil du forsøge? Jeg kan godt prøve. Når jeg kommer hjem, så spørger jeg Heidi igen. Ja. Det synes jeg er omstændigt. Det synes jeg er omstændigt, at skal gøre. Og jeg kender hendes indstillinger. Ja. Jeg ved, at hun svarer. Altså, jeg kommer ud med... Jeg kan ikke få hendes opmærksomhed. Kameraet. Spille det kamera. Åha. Åha. Senere i luksusfælden. Jeg har ikke mere sagt til altså, ikke? Nej. Anna. Anna. Glem det. Programmet præsenterer sig DVD- og Blu-ray-filmen Kongens Store Tale. Luksusfælden præsenterer sig ejeren. Åha. Ja. Der er det mindste én ting, alle italienere kan blive enige om. Åha. Er det mere, der arbejder nu? Skal Ja, vi det tror sætte jeg i op hvert fald lidt? gang i hende. Den eneste grund til, at jeg kan lave prisen, det er, at Hej. Nå. Og vi skal gerne have til at smile. Ja, vi skulle lære det til at smile, skatte. Hej, skat. Nå, var det dødt. Måske var det sådan, der sad først der.